Jeg har lige fundet ud af, hvordan man siger lille tissemand på tysk. Du kleine... Hey Google, hvordan siger man lille tissemand på tysk? Hey Google, hvordan siger man lille tissemand på tysk? Kleiner Pipi-Mann. Det lærte jeg bare helt af mig selv. Jeg spurgte ikke nogen. Kleiner Pipi-Mann. Du kleine Pipi-Mann. Kleine tis. Hey Google, hvordan siger man lille tissemand på tysk? På tysk siger man kleiner Pipi-Mann. Kleine Pipi-Mann. Kleine Pipi-Mann, okay. Ja. Yeah. Jeg er i gang med at læse min bog. Og så fik jeg bare en god idé. Jeg vil vide.